Historien, du skal høre, det er en utrolig fortælling om hævn og kærlighed. Hvis du liker den, må du gerne abonnere og fortælle os, hvor i Norge du ser på. Tusind tak for, at du ser på. Pludselig lå skilsmissepapirerne der. 13 års ægteskab reduceret til et pdf-vedlæg. Jeg havde været i Kandahar i 4 måneder, da Inger bestemte, at hun var lei af at vente. Emnefeltet på e-posten. Læs OSS være voksne om dette. Mit navn er Morten, 42 år sergeant i Telemark-bataljon. Jeg var en af de mest frygtede mændene i en af forsvarets eliteenheder. Men den e-posten afvæbnede mig raskere end nogen fiende. Jeg var midt i ørkenen, mens hele livet mit raste sammen i Lillehammer. Beskeden hendes bestod af 3 sætninger. Hun havde allerede leveret ind papirerne. Hun havde allerede tømt fælleskontoen vor. Og hun havde flyttet ind sin nye kæreste Lars i huset vort. Jeg læste e-posten 2 gange, lukkede laptoppen, tog en kjap douche i garderoben og gjorde mig klar for vagt. Så ingenting til nogen. Da jeg kom tilbage til Køjami den kvelden, svarede jeg med et enkelt ord. Forstået, det var det. Ingen krangling. Ingen tigging. Ingen trusler. Wilson, som delte kø med mig, lagde mærke til forandringen. Går det bra, kammerat? Spurgte han uden at se op fra boken sin. Ja, sagde jeg. Bær lidt trøbbel hjemme. Han nikkede bare, og samtalen var over. Soldater ved, når de skal lade ting ligge. Sandheden er, at jeg ikke var overrasket. 6 måneder før jeg rejste ud, havde ting begyndt at ændre sig. Små detaljer. Inger sluttede at spørge, hvordan dagen min havde været. Begyndte at jobbe sent på tandlægekontoret, der hun var sekretær. Hun begyndte at dra på træningscenteret 3 gange i ugen, men virkede aldrig svedt. Nye klæder, nye venner, jeg aldrig havde mødt, og nye passord på telefonen hendes. Jeg konfronterede hende ikke. Begyndte ikke at tjekke meldingerne hendes eller følge efter hende. Slikker jeg ikke. Men jeg er heller ikke blind. Så jeg gjorde nogle diskrete greb på egen hånd. Ingenting dramatisk, bare forholdsregler. Jeg lagde vigtige dokumenter i et lager i en anden by. Fødselsattest, vielsesattest, skyrtet på huset, som takket være støtten fra Husbanken stod i mit navn alene, og mine militære papirer. Jeg lagde også væk bedstefars klokke og mammas gamle sølvbestik, ting som virkelig betydede noget. Jeg åbnede en separat konto i en anden bank og begyndte at overføre en del af lønnen min. Ikke nok til, at hun ville mærke det, men nok til, at jeg ikke ville starte på 0, hvis ting gik skejs. Kvelden før jeg rejste ud, gav hun mig en klem på flypladsen og sagde, pas på dig selv da. Øjnene hendes var tørre, som om hun sagde farvel til en kollega. Ikke en mand, som skulle i krig. Jeg burde have skjønt det da, men en del af mig håbede fortsat, jeg tog fejl. Jeg tog ikke fejl. Det hun ikke vidste, var, at jeg var forberedt på dette øjeblikket. Og det hun ikke forstod, var, at jeg aldrig starter en slåskamp. Men jeg fuldfører den altid. Jeg mødte Inger på en venners grillfest i 2010. Jeg var på permission mellem opdrag og boede hos kammeraten min Stian på Lillehammer. Hun var næsten færdig med sygeplejerstudiet, men endte op som sekretær på et tandlægekontor. Mindre stress, sagde hun. 8 måneder senere var vi gift. Inger plejede at sige, at hun var stolt af tjenesten min, selvom hun aldrig virkelig forstod den. Faren hendes var bankdirektør. Broren var farmaceut. Det var ingen militære i familien. Hun plejede at spørge, når jeg skulle få mig en ægte job, uden at indse, at det der 15 år var ikke forsvaret bare en midlertidig job. Det var min karriere. Vi købte huset vort i 2014. Ikke no fancy, men det var vort. 3 soverum, en liten hage i et roligt nabolag. Navnet mit var det eneste på pantelånet, siden Husbankens lån var i mit navn. Men jeg lagde hende til på skøttet, for det er det ægtepar gør, de deler ting. Faren min døde 1 år efter, at vi giftede os, af et hjerteinfarkt, mens han mugte snø. Moren min gik bort 3 år senere og lungekræft, selvom hun aldrig havde røgt den eneste cigaret i sit liv. Det efterlod mig lidt penge, ikke en formue, men nok til, at Inger og jeg kunne betale ned studielånene vore og likevel have en buffer. Jeg blev sendt ud 4 gange i løbet af ægteskabet vort, 2 gange til Afghanistan, 2 gange til Mali. Hver gang jeg kom tilbage, virkede Inger lidt mere fjern, lidt mere rastløs, som om hun spillede en rolle, hun havde vokset fra. Jeg meldte mig ikke på at være militærkone, sagde hun engang efter, at jeg nævnte muligheden for at værve mig for 4 år til. Jeg er lei af at være alene hele tiden. Jeg forstod det virkelig. Men forsvaret var det eneste sted, jeg virkelig følte, jeg var en del af noget. Jeg var god i jobben min. Folk var afhængige af mig. I 2019 begyndte ting at skli ud, små ting i starten. Inger blev irriteret, når jeg ringte under jentekvældene hendes. Begyndte at snakke om, hvordan veninden Melissa havde skilt sig og nå levede sit bedste liv.
Hun begyndte at kommentere, at vi ikke længere havde noget til fælles. Jeg foreslog parterapi. Hun sagde, vi havde det fint, bare gik gennem en fase. Så kom de sene nættene på job, helgene borte med venner, jeg aldrig mødte, de nye klærende, træningscenterabonnementet, hun sjældent brugte. Jeg burde have konfronteret hende, men det er ikke slik, jeg håndterer ting. Har aldrig været det. Faren min lærte mig at tænke, før jeg snakkede, og være sikker, før jeg handlede. Så jeg observerede og forberedte mig. I stillhed. Fordi instinktet mit sagde mig, at noget var i gære. Og i dette livet lærer du at stole på instinktene dine. 2 uger efter, at jeg fik skilsmisse-e-posten, satte jeg i spisesalen, da telefonen min vibrerede. Et varsel fra bankappen, hvor et nyt udtag på 75.000 kroner. Næsten alt, som var igen. Jeg lagde ned gaffelen og åbnede appen. Saldoen på fælleskontoen var 223 kroner og 70 øre. Sparekontoen var på 470.000 kroner, som vi havde bygget op over år, var helt tom. Overført til en konto, jeg ikke kendte igen Ponnert Olsen, en af gutter i enheden, så på mig. Dårlige nyheder? Jeg låste telefonen. Nej, bare lidt tøl med banken. Den kvelden ringte jeg banken, hvorfra telefonen på basen. Jeg fandt ud, at Inger havde flyttet penge i flere uger. Små beløb i starten, så større. De store overføringerne startede dagen efter, at jeg rejste ud. Jeg lagde på og blev stående i gangen en lang stund. Og så på Gutta, som lå, ringte barnekonene forældrene sine. Vanlig liv skete rundt mig, mens mit eget lå i ruiner. Det var da Wilson fandt mig. Hørte fra Alvarez, at du så ud, som du havde set et spøgelse ved middagsbordet, sagde han. Hvor var det? Jeg plejer ikke at dele personlige ting. Men Wilson havde fået mig ud af en kinky situation i Kandahar engang. Jeg stolte på ham. Kona mi tømte kontoene vor og flyttede kæresten sin ind i huset vort, sagde jeg, sendte skilsmissepapirer, mens jeg var på patrulje i forrige uge. Wilson gav mig ikke et så trist, eller det er tøft, eller du finder nogen bedre. Han spurgte bare, hvad er planen din? Ikke helt sikker endnu, sagde jeg. Han nikkede. Sig ifra, om du trænger noget. Den kvelden fik jeg ikke sove. Jeg plukkede op laptoppen min og loggede mig på hjemmets sikkerhedssystem, når Inger sandsynligvis havde glemt, at jeg kunne fjernstyre. Kameraerne viste en fremmed varebil i opkørselen, hvor en mand, jeg aldrig havde set, gik tur med hunden min, drak af kaffekruset mit. Havde på sækken ser han min med Viking-logoen. Og Inger lå i køkkenet, som jeg selv havde pudset op under forrige permission. Noget forandrede sig ind i mig. Ikke sinde akkurat. Noget kalder Clara. Jeg lukkede laptoppen og plukkede op telefonen. Lagde en liste. Ringe Vegard, en kompis fra forsvaret, som blev advokat. Tjekke vilkårene i husbanklånet. Tag kontakt med sergeanten om permission. Gå igennem refinansieringsdokumenterne på huset, noget Inger tilfældigvis havde nævnt i fjor. Tjekke sikkerheden på pensionskontoene mine i statens pensionskasse. Jeg følte mig ikke længere lej mig. Ikke engang sent. Jeg følte mig fokuseret. Som om jeg planlagde et opdrag. Dette handlede ikke længere om følelser. Det handlede om strategi, der klokken 05:00 før skiftet mit startede, sendte jeg en e-post til Vegard med emnefeltet. Trænger juridisk hjælp. Diskret og snarest. Svaret hans kom en time senere. Ring mig. Kun sikker linje. Da jeg lagde på, vidste jeg nøjagtigt, hvad jeg måtte gøre. Jeg trængte ikke at råbe. Jeg trængte ikke at tro. Jeg trængte ikke engang at konfrontere hende. Jeg trængte bare at vente og observere og lade hendes egne handlinger blive fælden. 2 måneder senere var jeg tilbage på norsk jord. Jeg gav ikke Inger besked om, at jeg kom hjem. Ingen samtaler, ingen meldinger. Bare tjekket ind på et motel i Lillehammer Centrum med et andet navn og tog kontakt med Vegard. Vi mødtes på en vejkro 15 kilometer uden for byen. Det ser ud som helvete, så han da han skled ind på bænken. Føler mig som det også, svarede jeg. Vegard rakte mig en mappe. Alt vi snakkede om, sagde han. Skøjtede på huset. Lånedokumenterne, bankudskrifter. Og dette, sagde han og drog ud et separat ark. Fandt noget interessant, da jeg gravede i økonomien din. Det var en søgnad om refinansiering med min signatur. Bare at det ikke var min signatur. Ikke helt. Nogen havde prøvet at kopiere den, men havde bommet på detaljerne. Mellemnavnet var fejl, og mønstret på strikken var ikke mit. Inger gjorde dette, spurgte jeg selv, om jeg allerede vidste svaret. Vegard nikkede. For 3 måneder siden. For at tage ud 300.000 kroner i egenkapital. Signaturen din er nødvendig for det, siden husbanklånet kun er i dit navn. Falskner signaturen min tager op et lån på huset vort, tømmer kontoene vore og søger om skilsmisse, sagde jeg. Travel dame? Det bliver bedre, sagde Vegard. Hun listede op kæresten som medsøger. Han har rulleblad.
2 sager for promillekøring og 1 for bedrageri i 2019. Jeg tog et dybt pust. Hvilke valg har jeg? Feddersen barneven flere mig, sagde Vegard. Men først må du bestemme dig for, hvad du vil. Jeg tænkte, jeg vil have det som lovligt er mit, og jeg vil, at hun skal forstå konsekvenserne. Vegard smilte. Der skal vi sørge for det. Dagen efter kørte jeg forbi huset vort. Kæresten hendes sin varebil var borte, men Ingers bil stod i opkørslen. Jeg parkerede længere ned i gata og observerede en stund. Jeg tænkte på at banke på, konfrontere hende. Men det var ikke planen. I stedet drog jeg til banken. Jeg fandt sagsbehandleren, som havde behandlet refinansieringen. Jeg viste ham mit militære ID-kort, den ægte signaturen på førerkortet mit og de forfalskede dokumenterne. Ansigtet hans blev blækt, så jeg må rapportere dette umiddelbart. Det forstår jeg, sagde jeg. Jeg har allerede anmeldt det. Den kvelden fik jeg en melding fra Inger. Hvem har du snakket med i banken? Lars sagde, at nogen stillede spørgsmål. Jeg svarede ikke. Dagen efter drog jeg til kommunen og leverede ind papirer, som bestred refinansieringen på grund af bedrageri. Jeg registrerede en formel advarsel om, at ingen ændringer i ejerskab kunne gøres, uden at jeg var til stede. 2 dage senere ringte Inger. Jeg lod den gå til mobilsvar. Morten, vi må snakke. Banken ringte om huset. Hvad driver du med? Hvis det er på grund af skilsmissen, kan vi snakke om det som voksne. Som voksne. De samme ordene som i e-posten hendes. Jeg svarede fortsat ikke. Vegard ringte ud på ettermiddagen. De har fryst refinansieringspengene. Og det er mere. Kæresten til kona, de kørte, var bilen din, ikke sandt? Den, som står i dit navn. Fasa, han blev stoppet i morges og kørte med suspenderet førerkort på grund af de promillesakerne. De tog beslag i køretøjet. Bra, sagde jeg. Han havde også nogle interessante ting i varebilen. Receptblokker fra tandlægekontoret, der Inger jobber. De var ikke tomme. Jeg lukkede øjnene. Han stjal receptblokker. Det ser sådan ud. Politiet efterforsker sagen. Jeg lagde på og satte mig på kanten af sengen på motellet. Dette blev større, end jeg havde forventet. En del af mig ønskede at ringe Inger at være henne. Gamle vaner. Men så huskede jeg sikkerhedsvideoen. Huset mit, hunden min, livet mit, som blev gitt bort, som om det ikke betydde noget. Nej, dette var vejen når. Jeg kunne ikke snu. Og for at være ærlig, så ønskede jeg det ikke heller. Jeg mødte bankens bedragerietterforsker næste morgen. Navnet hans var Thomsen. En liten mand med slitne øjne og en kaffeflæk på slipset. Dette sker oftere, end du tror, sagde han, mens han spredte dokumenter ud over bordet. Ægtefællen er sendt ud, den andre ægtefællen ser en mulighed. Hvad sker nu? Spurgte jeg. Vi har fryst de bedrageriske refinansieringsmidlerne, men det er et problem. Nogle af pengene er allerede taget ud. Hvor mye? Rundt halvparten. 146.000 kroner. Jeg lente mig fremover. Hvor gik de? Thomsen nølte. Jeg kan ikke dele den informationen. Det er mit hus, mit navn blev forfalsket, mine penge stjålet. Han nikkede sagte, snudede så dataskærmen mod mig. Dette er overføringerne fra refinansieringskontoen. Jeg scannede listen. Flere overføringer til en, som hed Dag Solberg. Ikke Lars. En anden person. Jeg havde aldrig hørt om ham. Hvem er Dag Solberg? Spurgte jeg. Thomsen trak på skuldrene. Det er ikke min afdeling. Men du burde bede advokaten din om at begære indsyn i disse registrene. Jeg ringte Vegard, så snart jeg kom ud af banken. Dag Solberg. Gentog han. Skal tjekke det. En time senere ringte han tilbage. Har der. Dag Solberg er ejendomsmejler. Specialiserer sig på raske salg, kontanthandler. Hun planlagde at sælge huset vort, sagde jeg. Indsigten traf mig som et fysisk slag. Det ser sådan ud. Indskuddene var sandsynligvis en forskudsbetaling, for at han skulle begynde at jobbe med en annonce. Men her bliver det interessant. Solberg har gjort forretninger med Lars Ryan før. Lars Ryan er kæresten til kona mi. Ja, de har lukket 3 handler sammen de sidste 2 år. Jeg satte mig på en parkbænk og prøvede at fordøje det. Så dette var ikke bare Inger, som forlod mig for en fyr. Dette var... Hvad? En planlagt operation. Kanskje, sagde Vegard forsigtigt. Jeg undersøgte Lars Ryan. Han har et mønster. Engagerer sig med kvinder, som enten er i en skilsmisse eller har ægtefæller på opdrag. 3 tilfælde jeg fandt så langt. Hvert af dem bliver kvindens hus solgt langt under markedsværdi til en af Solbergs kunder. Ryan får en del af overskuddet og går videre. Og Inger? Vidste hun om dette? Vanskelig at se. Kanskje hun også er et offer, eller kanskje hun var med på det. Jeg gned mig i ansigtet.
Dette handlede ikke længere om Ingers svig. Det var noget større, noget beregnet, og andre militærfamilier havde blivet ofre. Hvad gør vi? Spurgte jeg. Jeg har allerede kontaktet politiets økonomiske afdeling, sagde Vigard. Dette krydser fylkesgrænser, involverer militært personel og lån fra Husbanken. De er interesserede. Den kvelden satte jeg på motelrummet midt med en øl og tænkte over alt. Lurte på, om Inger havde lurt mig gennem hele ægteskabet vort, eller om hun havde blivet dratt ind i Lars' plan. Lurte på, om det i det hele taget spilte nogen rolle. Telefonen min vibrerede. Inger igen. Morten, vær så snil, ring mig. Banken snakker om svindel, og Lars blev arresteret for at køre varebilen din. Jeg forstår ikke, hvad som sker. Jeg stirrede på meldingen længe. Så tastede jeg. Hvem er Dag Solberg? 3 prikker dukkede op, da hun begyndte at skrive. Så stoppede hun. Startede igen, stoppet, til slut. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. 196.000 kroner, skrev jeg. Flere overføringer. Anslaget på huset. Ingen respons på 10 minutter, så det er ikke det, du tror. Jeg slog af telefonen og lagde mig. Næste morgen ringte Vigard. Politiet vil mødes. De har efterforsket Ryan og Solberg i flere måneder. Du er ikke den første, men du kan være sagen, som åbner op alt. For første gang siden jeg modtog den skilsmisse e-posten, følte jeg noget, som lignede tilfredshed. Ikke fordi ægteskabet mit var over, men fordi sandheden endelig kom for en dag. Jeg mødte efterforskerne på kontoret deres i Lillehammer. Efterforsker Johansen og efterforsker Møller. De tog op forklaringen min og tog kopier af alle dokumenterne, som Vigard og jeg havde samlet. Sagen din hjælper os med at etablere et mønster, forklarede efterforsker Johansen. Det viser forsæt-organisering. Det bliver en konspiration i stedet for isolerede hændelser. Og Inger, spurgte jeg, kona mi. Eks-kona? Efterforskerne udvekslede blik. Ved fastslår fortsat niveauet på hendes involvering, så Møller forsigtig. Nævnte hun nogen gang økonomiske vanskeligheder? Pres for at sælge huset. Jeg tænkte. Hun sagde altid, at vi var fattige på grund af huset, at vi burde nedskalere. Jeg så ikke behovet. Vores pantelån var håndterbare med min løn. Johansen tog en notis. Når begyndte dette? Rundt 6 måneder siden, samme tid som hun må have mødt Lars. Og refinansieringen? Møller spurgte. Hun diskuterede det aldrig med mig. Hun forfalskede signaturen min, mens jeg var på opdrag. De stillede flere spørgsmål, tog flere notater. Da vi var færdige, gav Johansen mig visitkortet sit. Ved I tog kontakt. I mellemtiden ikke konfronter kona de eller Lars. Vi må bygge denne sagen forsigtigt. Jeg nikkede. Forstået. Den kvelden kørte jeg til nabolaget, hvor de igen. Parkede i gata nær huset vort. Lars' varebil var tilbage. Den må have blivet hentet fra beslaget. Ingers bil var borte. Telefonen min vibrerede. Melding fra Inger. Vi må snakke ansigt til ansigt. Mød mig i Majhaugen i morgen. Jeg viste meldingen til Vigard under frokosten dagen efter. Ikke dra, rådede han. Ingenting godt kan komme ud over at snakke med hende nu. Jeg drar ikke, sagde jeg. Men jeg vil vide, hvad hun gør i dag, mens hun tror, jeg er på vej for at møde hende. Vi kørte til huset vort klokken 9:30 om morgenen, parkerede på den andre siden af gaten. Klokken 9:45 kom Inger ud, satte sig i bilen og kørte og gårde mod Majhaugen. Og nå, spurgte Vigard. Når venter vi, sagde jeg. 20 minutter senere stoppede en bil. Ejendomsmejler-logo på døren. Dag Solberg. Lars kom ud for at hilse på ham. De snakkede i opkørselen, så gik de ind. Skal vi følge efter dem? Spurgte Vigard. Jeg ristede på hovedet. Drænger ikke. Jeg installerede sikkerhedskameraer i fjor, både indendørs og udendørs. De laster op til skyen. Vigard smilte. Det nævnte du ikke før. Det har aldrig været en god mulighed, sagde jeg, og plukkede op telefonen min. Jeg åbnede sikkerhedsappen og lendte skærmen mod Vigard, så han kunne se. Solberg og Lars var i stuen, hvor Solberg tog biler. Lars pegte på husets funktioner. Jeg skruede op volumet. Vi bør annoncere inden slutten af uka, sagde Solberg. Jeg har allerede en interesseret køber. Kontanttilbud som vanligt. Hvor mye? Spurgte Lars. 4,2 millioner. Vi annoncerer for 4,7 millioner. De tilbyder 4,2 millioner. Alle er fornøjede. Hvad med ægtemanden? Inger siger, han skaber trøbbel. Solberg viftede afvisende med hånden. Disse forsvarsfolkene er alle like. Lager lidt støj, men har opdragansvar. Han vil godtage et forlæg for at få det overstået. Jeg snudede mig mod Vigard. Tager du op dette? Han tog allerede opstrømmingen på mobilen sin. Hvert eneste ord.
Jeg videresendte sikkerhedskameratilgangen til efterforsker Johansen med en kort melding. Sker nå. 30 minutter senere var huset vort omringet af politibiler. Jeg så fra gata, mens efterforskerne eskorterede Solberg og Lars ud i håndjern. Telefonen min ringte, efterforsker Johansen. Vi fik dem på film, der de diskuterede svindeloplægget, sagde hun. Ej tillæg til konspiration, bedrageri og forsøg på salg af ejendom under falske forudsætninger. Vi trænger en formel forklaring fra dig. Selvfølgelig, sagde jeg. Og, herr Johansen, kona de har akkurat ankommet åstedet. Hun er fortvivlet. Jeg så på gata. Inger stod på plænen, hvor hænderne over munden. Og så på mens efterforskerne bar æsker med dokumenter ud af huset. Hvortil, hvad sker med hende? Spurgte jeg. Det afhænger, sagde Johansen. Af hvad hun vidste, og hvad du vil. Jeg så på Inger længe. 13 års ægteskab. Gode år i starten, før det blev, hvad dette end var blidt. Jeg vil bare, at det skal blive rigtigt, sagde jeg til slut. Den føderale saken gik raskt fremover. Lars og Solberg indgik tilståelsesaftaler og implicerede hverandre og flere andre medsammensvorne i det, som viste sig at være en operation i 3 fylker, som var rettet mod militærfamilier. Inger insisterede på, at hun ikke vidste noget om det større oplægget, sagde at Lars havde overbevist hende om, at jeg gemte under penge og planlagde efterlade hende blak. Sagde at refinansieringen var hans idé, og at hun bare fulgte med. Kanskje det var sandt, kanskje ikke. Uanset, hun godtog et forlæg. Fuld erstatning for stjålne midler, afkald på et hvert krav til huset eller min militærpension og en underskrevet tilståelse om forfalskningen i bytte, mod at jeg ikke anmeldte hende. Skilsmissen blev fuldført 6 måneder efter den e-posten fra Kandahar. Ingen skyld. Et rent brud. Mere eller mindre. Dagen da de sidste papirerne blev signet, fik jeg en telefon fra efterforsker Johansen. Lars Ryan blev dømt i dag. 8 år for bedrageri, konspiration og identitetstyveri. Solberg fik 12. Tænkte du ville vide det. Tak, sagde jeg. Det er en ting til, lagde hun til. Vi fandt bevis for, at de gjorde dette mod 11 andre militærfamilier. Sorgen din hjalp os med at bygge op mønstret. Disse familierne kan få pengene sine tilbage på grund af dig. Efter at jeg lagde på, satte jeg på balkongen i den lejede lejligheden min og så på solnedgangen. Tænkte på de andre familierne. Andre mænd, som blev sendt ud, troede, at hjemmene og ægteskabene deres var trygge. Bare for at komme tilbage til ingenting. Jeg havde ikke planlagt at være fyren, som ville tage ned Lars og Solbergs operation. Jeg ville bare have det, som var mit. Men nogle gange sker ting på måder, du ikke forventer. Telefonen min vibrerede. Melding fra Inger. Jeg ville aldrig, at det skulle ende slik. Jeg svarede ikke. Det var ingenting mere at sige. 1 år senere solgte jeg huset. Jeg kunne ikke bo der længere, for mange minder for mye svig i de vakkene. Jeg brugte pengene til at købe en liten hyttelejk uden for Lillesand på Sørlandet. 2 soverum 4 mål tomt, en bæk som randt i baggården. Ingen naboer på flere kilometer. Jeg fremskyndede pensioneringen min fra forsvaret. 20 år var nok. Jeg havde givet nok. Jeg adopterede en hund, en schæfer, som jeg kaldte Spider. Jeg begyndte at snekre for lokale indbyggere. Ingenting fancy, men det holdt hænderne mine optaget og betalte regningerne. Militærpensionen dækkede resten. Nogle gange tænkte jeg på Inger, lurte på, hvor hun endte op. Vigard hørte, at hun havde flyttet tilbage til hjembyen sin i Telemark og jobbet på et andet tandlejekontor. Begyndte på nyt, tror jeg. Jeg hatede hende ikke længere. For at være ærlig, følte jeg ikke så mye for hende. Hun tog sine valg, og jeg tog mine. En kveld fik jeg et brev fra en kvinde i Fredrikstad. Manden hendes var i Søforsvaret på opdrag, da Lars og Solberg prøvede at trække dem ind i svindelen. Politiet havde givet navnet mit til hende som en del af sorgen. Du kender ikke mig, skrev hun, men du reddede hjemmet vort. Tak. Du kæmpede, da det ville være et enklest at bare gå videre. Jeg læste brevet 2 gange. Så fæstede jeg det på køleskabet mit. Nogle dager, når stilheden blev for høj eller minderne for stærke, så jeg på det brevet og blev mindet om, at noget godt havde kommet ud af alt. Den sidste nyheden, jeg havde, var, at Lars fortsat sat i fængsel. Solberg også. Systemet fungerede for en gangs skyld. Når det gælder mig, så fandt jeg min vej en rolig dag af gangen. Bygget noget nyt. Noget, som ikke kunne stjæles, forfalskes eller svigtes. Noget, som var bare mit.